i Mellemamerika i 6 måneder. Så var jeg også rundt og rejse i Mexico i en måned. Men jeg vil sige, at hovedformålet, det var det der børnehjem i Honduras. Hvad var det her børnehjem, det gik ud på? Børnehjemmet gik ud på at være storebror eller, hvad skal man sige, legeonkel for de her børn, som ikke har nogen forældre, eller som er blevet fjernet fra deres forældre, fordi de ikke kan tage vare på børnene. Og hvad kan man sige, jeg har været ude at rejse før også i 3 måneder, hvor forskellen den her gang var, at det var, ja, i hvert fald for mit vedkommende føltes som rigtig lang tid. 6 måneder, der når man virkelig at være væk hjemmefra i rigtig lang tid. Man når at komme på sådan en afstand af sine familie og venner, som altså efter 3 måneder, og så er savnet, hvad skal man sige, sådan kontinuerligt. Det er sådan det samme hele resten af tiden. Så når man er over sådan den første svære periode, så går det egentlig let. Også fordi at den første svære periode, det handler også meget om at tilvende sig til landet. For eksempel nu tilbragte jeg mest tid i Honduras, hvor det var, at der gik noget helt andet end Danmark. Jordveje og spansk sprogbrug og det hele. Og når man har været der i 3 måneder cirka, så begynder man at vende sig til det, og man begynder ikke at få et chok, når man vågner op, og der bliver snakket spansk til en. Så begynder det bare at være hverdag. Det, der fik mig til at rejse, det var nok, at jeg, siden jeg var ude at rejse på Hawaii for 3 år siden, da jeg kom hjem fra det, jeg var på Hawaii 3 måneder, da jeg kom hjem fra det, der havde jeg nok lyst til at rejse igen. Men så, både fordi jeg havde arbejde og gerne ville i gang med uddannelse, og lavet alle mulige andre sjove ting, så kom det lidt som en lavere prioritet. Og så kom jeg ikke ind på uddannelse i sommer, og så fik jeg mulighed for at tage ud og rejse her. Så det var egentlig fordi, at jeg ikke havde andet at give mig til. Det vil jeg opfordre alle i hele verden til. Man skal næsten ud og se sig lidt rundt omkring og komme i nogle vanvittige situationer, og så kigger man tilbage på det, så tænker man, hvordan overlevede vi det her, for eksempel. Det er det sådan, fordi begge de gange, jeg har været ude at rejse i længere tid, der, hvad skal man sige, der har vi været i nogle situationer, hvor det var, at jeg bagefter kigger tilbage og tænker, at det har jeg godt nok lært meget af. Man lærer nok, og i hvert fald når man tager ud i den alder, sådan som vi er, sådan, ved, lige når man er fyldt måske 17-18 år, så op til man er, ved ikke, 3-24, der skal man sådan, altså man lærer virkelig, altså når man er væk, så er der ingen mor, heller ikke nogen mor, der vasker sit vasketøj i weekenderne. Det hele, det er op til en selv. Kunne du godt finde på at bosætte dig i udlandet? Ja, det kunne jeg godt. Det skulle være for at arbejde for en sag, der var vigtigere, der var i det land. Det behøver ikke som sådan have noget med nødhjælp at gøre, eller ulandsbistand. Det kan også være, hvis der var et rigtig fedt projekt i USA, eller et eller andet, man skulle sidde med et eller andet fedt projekt i New York, for eksempel. Så kunne jeg godt finde på det. Men jeg kunne aldrig finde på at bo der i resten af mit liv. Det var rigtig fedt at opleve, at folk, altså den kultur, der er i Mellemamerika, det er, at man tager det roligt og stille og roligt, uanset hvad der kommer til en. Så det var en fed lektie, hvad kan man sige, at lære, at man bare kan tage det stille og roligt, og så skal tingene nok gå. Fordi ellers så har jeg det sådan, som sådan en dansker mentalitet, at jeg skal klare det så godt som muligt og så hurtigt som muligt. Jeg vil bare sige, at hvis I får muligheden for at tage ud, så skal I gøre det, fordi det er seriøst virkelig, virkelig sjovt.